klasse? Hyggeligt. Altså, det er første gang, jeg føler, at jeg hører til et sted. Altså, jeg har prøvet pædagoguddannelsen, og jeg føler mig bare nærmest som en rumvæsen derovre. Altså, jeg føler mig overhovedet ikke tilpas der. Er sammenholdet godt i klassen? Skide godt. Altså, man bliver ikke set ud fra kønmæssigt, hvis man kan sige det sådan. Altså, ja, det er en meget manddominerende uddannelse, men det kan man ikke rigtig mærke, når man så er her til. Altså, det var en af tingene, jeg var frygtet ved at komme på den her uddannelse, ved at man kunne mærke det her med, at jeg var en kvinde i en mandsdomineret uddannelse, men det kan man overhovedet ikke mærke. Hvordan påvirker det, at kønsfordelingen er så ulige i din klasse? Nej, jeg synes bare, der skal komme flere kvinder hertil. Der er ikke noget at holde sig tilbage for. Ikke noget frygt. Er der ikke noget, der er anderledes ved at gå i? Nej, jeg synes, det her det er federe, for at være ærlig. Meget fedt at være her, så ja. Hvordan er det at gå i klassen sådan generelt? Det er rigtig hyggeligt. Altså, nu er vi jo en klasse med ikke så mange piger, så der er rigtig mange rigtig meget med drengene. Og, man kan godt mærke, at der ikke er så mange piger, men det er rigtig hyggeligt, og vi har et rigtig godt fællesskab. Hvordan påvirker det, at kønsfordelingen er så ulige? Jeg har som sådan ikke, jeg har ikke kunne mærke noget. Nu har jeg gået på gymnasie, og jeg har gået i folkeskole, hvor der har været flere piger, men det har ikke været så meget anderledes. Nu har jeg gået på HTX, og jeg har været vant til en klasse med rigtig mange drenge i. Så for mig så er det bare en almindelig hverdag. Ja. Ja, og hvad er forskellen for at gå i en klasse med mange piger, og så en, hvor der ikke er så mange piger? Det er nok mest drengene, det er jo mest drengene, der er forskellen, fordi drengene er bare lidt mere voldsomme med hinanden en gang imellem, tager lidt mere pis på hinanden. Så der er bare meget mere sådan, at de laver sjov med hinanden hele tiden i forhold til, hvis der havde været en klasse med flere piger, så havde det måske været en lidt mere stille og rolig hverdag, hvor vores det bare er kaos. Også fordi vi laver noget hele tiden, ikke? Vi arbejder hele tiden. Ja.